Nu har vi vist jer, hvad mikrobitten den kan på egen hånd, men mikrobitten den kan faktisk også udvides. Og det gør man. Er doktor at sige en tæt pinde nu, og kun unge ikke sådan rassen nappet. Er doktor du der ikke ikke kan mikrobitten mod i den unge rassen nappet, kan jeg rassen nangot du tik. Yes. Solto hinder kanne til du sit. Bing af til i mit løs, vil jeg rassen sit. Han er en hadad til ned i sig rassen nappet. Ja. Der mener du, nu er næsen nærsakbog. Der mener, vil du gå kødigt særligt. Kan du ikke sige om ikke kødigt særligt, der er du, at du sin nærsak, at jeg ikke er godt. I ser jeg der så bedre, du sagde sin nærsakbog. Og ikke nok med det. Når du ikke, at du får sin nærsak. Ja, men du sagde sin nærsak, at gammel er til sit, i ser jeg, at du ser på dig. Let's get coding. Sivt om ikke, streng om ikke, alt er særligt. En string. Vis streng. Der. Yes. Og hvor skal jeg sætte den? Start til mod løb. Ikke godt løb. Yes. Sætter vi lige den her lidt. Yes. Og der vil vi gerne have... Kan det ikke sige, at det er en alarm? Alt er sabre. Yes. Der var abba sanik, amma strange mig alle sanger. Vis streng. For altid mod løb. Ikke godt løb. Og der skriver vi klar. Der synger du. Alt er sabre. Klar. Vi er resuerne sammen. Og når vi har gjort det, så går vi ind og henter... Der var input til mod artlig særligt. Når der pin er særligt, der er du magtløg er særligt. P0 er længere særligt, P1 til ngårdløg. Skal vi ændre til P1? Ja. Arbejder P2 ngårdløg. Og grunden til, at vi ikke bruger P0 er du sænge ikke galt lagt bort, nip imod gengården er dog du særligt til gå. Musik gemt i seriøst da. Start melodi, når det sætter på. Start melodi. Den ligger her. Ja. Og den sætter vi ind under. P1 til mulig, ikke gulig. Bare så også sætter på det, gammel er til det. I seriøst om når sådan i melodi, er jeg opgået. Så vi vælger at pin 1. P1 er jeg opgået til nu, at du sætter på. Skurk er du sætter på. Der en hedder skurk. Den tager vi. Yes. Simulator i mukariøst da, med sit sin nærvær på. Tester vi. Hvordan det virker og lyder. P2. Og det virkede. Ja, den er god. Yes. Der var P2 mod en slags rigtig der. Nippe, nu er nogen af rådart, du sagde sig også er godt. Melodi. Jeg prøver med den her. Yes. P2, vi siger det så var godt. På pin 2. Dog ikke et vigtigt bog. Koderen og danne har jo nær tunge over. Men det, der gør den sjov... Nu ender så har jo nær. Der ser mikrobit imod, at du ikke kunne svinde eller bøde. Bevis jo mig, at du sin nærmere sammen. Så vi henter koden. Kode har været bøde. Der ser jeg på bog. Fedt. Så er den jo faktisk kode. Koderen redder jeg med, at man ser godt dog, der kan ikke sende sig ud. Sivt som mildt, ni bliver lige så været bøde. Man ser pyn noget, der sunger, at du så har været bøde. Ejene højtaler i. Der har vi en højtaler. Ikke fjælu, ejene. Yes. Så det, vi starter med, det er, at vi lige tager... Vi skal bruge sådan nogle... Bud, du dog i mig død, at du ser bud. Det kan vi selv gætte på, hvorfor de hedder det. I slår dunger ikke gå fem mod, at slår bare mod ikke gå til sag. Til dagen er grønner dunger, der kunne række sin nabo. Bud, du dog dog, der er som at der er nødt ikke gå til sag. At slår du under arbejdet dog, nu er nødt ikke gå til sag. Så der er noget grønner, du magtet, der kunne række sin næse på, nu er nødt du ikke gå til sag. Så er der den her spids. Så den skal bare sidde ude på spidsen. Og når man har gjort det, der er masseret regnet, mikrobit til mod, ikke kunne række sig på. Grønner, der er ground til mod, ikke gå til sag. Så sætter man til ground. Og så sætter vi den sådan her. Arbejder du dog P0, ikke gå til sag. Der sætter højtalere mod, at der vil rette på. Og så er det på plads. Så er det connected til vores højtaler. Der var du slinger op og rette bare tunge aktor. Anger jeg ret, ni bare nyt, at du sag. P1 til mod, ikke godt sag. Pin 1. Det gør jeg lige. Når det er gjort, så tager vi den her grønne. Der var råsuk, kammeratet, ni bare nyt, ikke godt sag. P2 mod. Ledningen, siger man, ikke kunne se mig derfor. Spireledninger til at sidde.
Og det næste vi gør, det er at vi Og sætter på vores ground. Der er masser af lunde sungartok, malunde et korsu, kender du mod ground til mit mod ikke kunne i natlager kan vi have fiskerlisar. Yes, lige præcis. Så der er masser af lunde, der er der sæt sådan af rød, så slå angre op ret, nippe til at gå sungartok til min savara. Så holder jeg den. Kender du slå, der er der slå. Og så kan jeg prøve at klikke på den sorte. Og så sker der. Så så ringer der. Det er fordi, vi skal have en batteripakke til vores mikrobine. Og der skal selvfølgelig altid være batteri til mikrobinen. Sådan. Anger jo ret lige bare, at dog der er med sit savakbud. Men det er altså, det stadig ikke. Jo, det gør. Så du kigger på den gule. Jeg kigger på den gule, ja. Yes. Yes. God forældrelyd. Rigtig god. Skal vi prøve? Mm. Med den grønne her. Den er slet ikke for lang, den lyd der. Nej. Den er slet ikke for lang. Det virker. Et tip. De virker. Der var dog, der kan sende ikke sendes sig ud. Yes. I stedet for de der kabelværk. Ja. Det er lidt kedeligt. Det er det nemlig. Men jeg har en plan. De nødvendigvis skal være lavet af kabler. Okay. Sådan en her. Vores gæster. Som knapper. Cool. Så hvordan gør vi det? Når kan vi jo tage en. Altså der ved jeg, Camilla. Altså det. Jeg ved, det er ikke godt, der var ikke banan i dokkersagat. Hvem vil ikke tage banan, når man har en frugtkur? Ja, det ved jeg heller ikke. Okay, vi starter med at tage en banan. Ja. Så banan i mod ikke godt bare. Ind i bananen sådan her. Sådan. Cool. Det er simpelthen bare sådan, man gør. Ja. Der var kamera til nu, dokkersagat. Knap. Hvad kunne det være? Vindeknappen. De tager et eller andet sjovt. Gammer der til mig travfrugt i mig ret og reservat. Det ser ret sej ud. Er det bare nu ikke kunne tænne af sag? En med den. Med den. Den. Dårdega kan udslugte sag og ange jo ret dårdega. Hvad vil de sige? Vi kunne have troet så, om ikke mig ret og reservat. Et æble. Så den bruger vi til forældreknappen. En med den. Sådan. Så den. Der er meget slutter, dog der gør et marsluk begynder på ud, når de denne penge er jo ned, lænding i dog gulasse på ud. Så de tror, det er en helt almindelig frugtkurve. Vi lægger bananen, som er ground, der. Ja, så lægger vi vores vennefrugt. Det kan vi sådan her. Ja. Og til sidst, så skal vi lige have lagt forældrefrugten, sådan at de ser den, vælger den, så vi i hvert fald kan høre, hvis de kommer ind. Æblet, sådan der. Så. Lænding rønner sort, der kunne rette bjergsen, når engelag. Så. Så skal vi sætte rette af sabagud. Og der er der ikke herpå. Camille er lige nær gæden også, Lune. Ach, nej til det. Frugt. To stykker. Banane. Der må tage ud banane. Banan. Og. Amalu i billig. Så er det æble, ja. Er det? Berit. Okay, Camilla kommer ind og passer. Så vil du rive mit arve? Ach, nej til det. Så hun er min banane. Hun er lidt dog på sit dog. Hej, Thor! Hej, Camilla! Kom, vi skal tage en selfies. Åh, hjertefilter. Ja.